rugkniv. Og nogle af dem, de var lavet af gamle lægeblade. For der gik jo ikke noget til spil der engang. Så lavede de brugte sådan et lægeblad. Folk satte jo selv håndtag på. Ja. For sukkerroer, de sidder dybt i jorden, og forroer, de sidder ovenpå. Ah. Så blev det her brugt, og så var der til at sætte et ben på her, og for at få ned. Og sådan er der jo mange forskellige redskaber her, men det er netop sådan en, og så satte de jo ben på, og så grave sukkerroen op. Og så blev der... Så hvor man i dag, der har man en maskine, der bare kører forbi? Der kører det bare og tager 8-10 rækker i gang. Ja, præcis. Nu der tog vi en række, og så bankede vi den sammen sådan, og lagde den derover. Og så kravlede vi på knæene, og så tog vi sådan en rugkniv som den der, og hugte toppen af med, og det var sukkerroer. Og forroer, der brugte vi sådan en, det hed et rapjern. Der skubbede de toppen af med sådan en rapjern. Og på det bagvejen, der trak vi roen med op. No. Sådan de lå i strømmel derhen af. Ja. Og så kunne vi så køre på og laste dem. Det lyder som nogle foderroer, var noget nemmere. De var nemmere heroppe. Men der var det, ved du, hvis det kunne skære ordentligt det der, så kunne vi vælte forroen. Og der var mange, de tog den med håndkraft. I stedet for tog de bare op, og så hakkede de. Ja. For det var hårdt, de satte lidt fast. Nej. Der sukkerroer, de satte jo dybt i jorden. Ja, nemlig. Ja. Så sukkerroer, de blev høstet med de blev taget gangen op og op. Vi pløjede dem løs med et par heste. Okay. Og så pløjede sådan, at de gik løse. Ja. Og hvis de tog dem uden at pløje dem løs, så blev de brugt med sådan en.